You can call me stupid. Yes, you can call me sheep. You can say I'm lazy. You can say I'm weak. Ja. Hej så sammen og velkommen. Fuck, jeg hader det her hår. Det var det helt vildt. Kan ikke gøre noget ved det? Ej, det gider vi ikke. Fuck, jeg vil aldrig hænge sådan her. Jeg skal lige blive klippes morgen over morgen, tror jeg. Velkommen tilbage til Lærpjavn. Jeg har fået en masse udfordringer. Skal vi ikke bare hoppe ud i det med det samme? Jeg må da egentlig hellere lige få udfordringer her. Seriøst, jeg har let og let efter udfordringer sådan inde på mine videoer. Jeg har givet rigtig mange, men mange af dem er bare heller ikke lige nogen, jeg sådan lige kunne lave lige nu. Selvom jeg rigtig gerne vil. Der var nogle af dem, jeg blev nødt til at få, fordi jeg spurgte mor, har vi ikke det der? Og jeg var sikker på, at vi havde det. Men det havde det ikke. Lærpjavn. Vask tænder og bag efter drik appelsinjuice. Jeg har ikke noget appelsinjuice, så det må vi jo lave selv på en eller anden måde, ikke? En dej. Og jeg følger her en brug. Og jeg køber her skud. Så. Det er bare. Vi skal ud og tørre den grønne her. Nu skal jeg bruge noget juice. Smager det lidt. Smager godt. Ej, jeg skulle drikke det. Det er godt nok ikke. Den er meget god. Yes. Næste. Der var en der prøvede at spise hundemad, og så gik jeg og spurgte, om vi ikke havde noget af min søsters hundes mad heroppe, og det havde vi ikke. Okay. Der står her, der er Pjern, spis en ske remoulade. Spis en tiske tørret oregano. Spis en ske smør. Skal I tage alle dem? Smør, remoulade, oregano. Ja, det er det vist. Ned med det. Ej. Hvor har du sådan her i munden? Det er lidt flammer lige. Der er regnet med. Altså lige når jeg børste det. Heller. Og der er hår i os. Lækkert. Jeg er ikke glad for dig. Jeg er altså ikke. Ej, det var fint nok. Hvor hedder den anden ski? Hallo? Ski? Ah, der var du. Det ved jeg ikke lige, hvad jeg skal... Hallo? Jeg spilder jo mere, end jeg fucking får på den her. Jeg går ikke ud fra, at det er så galt, altså. Det er ligesom tyggegummi på tyggegummi, der ikke smager tyggegummi. Ej, det kunne jeg ikke gøre. Nå. Jeg ved ikke, hvad er en tyggegummi. I krab. Det var faktisk svært, end jeg lige havde regnet med. Men det er fordi, jeg er så tør. Nu er det tørret og gano for helvede. Men jeg havde egentlig også den her med, fordi jeg ikke kunne finde andre ting. Der er også nogen, der vil have mig til. Altså, jeg kunne også have lavet andre ting, men der er ikke lige nogen, jeg har sådan en mulighed for at gøre lige nu. Andet end prank call og sådan noget. Så jeg er virkelig dårlig til prank call, så jeg tænkte, jeg vil ikke... Prank call. Jeg vil sidde og spise Nutella. Og så vil jeg egentlig bare snakke med min søster, så Hej. Hallo? Hvad så? Hvad laver du? Jeg var arbejde. Hvorfor sidder du på arbejde? Ja. Hvordan så? Jeg sidder bare lige og spiser Nutella, så jeg vil ikke forstyrre. Nå, okay. Jamen, så ses vi bare. Ja, det gør jeg. Hej, hvad så? Hej, hej. Så prøver jeg lige at ringe til Daniel, hvad han vil snakke med mig i stedet for. Hej Daniel. Hvad fanden er? Hvad her? Hvad nu? Hvad laver du? Hvorfor ringer du på Facebook? Fordi jeg gerne vil snakke med dig. Okay, hej.
Hej. Hvad laver du? Jeg sender noget ordentligt tøj på, og jeg skal ud og aflevere bøger på biblioteket. Nå, det er hyggeligt. Nej. Nej, det er ikke hyggeligt. Nej, det skal bare overstås. Ja. Hvad skal jeg? Spiser. Jeg sidder lige og æder Nutella. Så jeg tykker på en tismand, eller hvad? Tæt på. Men jeg sidder og æder en bøtte Nutella. Spiser du rent Nutella? Ja. Det skulle sgu da lige så ulækkert. Ja, det ved jeg godt. Jeg kan heller ikke lide Nutella. Det er så bare så lidt dumt, jeg vil sige. Ja, det. Det var faktisk dejligt at snakke med mig, for det gad min søster, ikke? Nå, jeg er sådan... Okay. Jeg er second priority. Nej, det var fordi jeg tænkte, du havde travlt. Nå, og så ville du ringe. Smart. Ja, jeg ved godt. Ej, jeg kan fandme ikke... Ja. Jeg kan ikke spise mere der end Nutella. Jeg har også spist smør. Hvorfor? Det, fordi jeg har også spist remoulade. Har du lavet derpjavn? Nej, jeg laver derpjavn. Lige nu? Ja. Ja, jeg ved godt. Prøv at tage gode videoer, så. Jo, tak lige måde. Okay, tak. Hej. Hej. Hvorfor? Jeg trykker på stop. Hvorfor lader den ikke på dig? Det... Nej. Puha! For jeg hader det. Jeg hader Nutella. Jeg kan virkelig ikke... Det kan godt være, at mange af jer, I synes, de der videoer inde på Facebook med kager, hvor der bare flyder chokolade af. Det er lækkert. Nej, det er ej. Fy for helvede. For meget er det. Det er det, det er. Det er ikke lækkert. Det er for meget. Nu gider jeg ikke mere. Tak fordi I gav os med. Og husk lige at smide en kommentar og smide et like. Subscribe, hvis I kunne tænke jer at se 3 videoer om ugen, fordi jeg laver 3 videoer om ugen, så det får I. Yeah. Så vi ses. Hej. You're in trouble, baby.